lige gå ind og lytte med til Lyden af et bedre liv, afsnit 240. Men jeg troede, da jeg var færdiguddannet læge, at det var der, altså der fik jeg klar besked om, hvordan tingene hænger sammen. Så det arver vi her med os, og de reaktionsmønstre bringer vi ind i vores måde at være verden på, og relatere til andre på, og forholde os til lidelse på os, når det opstår. Og det er mere det, der kan blive til sygdom, end at det er sygdom, du arver. Lige nøjagtigt. Fordi vi har det samme DNA. Altså vi to er 99,9% fælles. Det er vildt. Ja, det er så vildt. Ja. Og vi kan udtrykke alle lidelser begge to. Ja. Men det er måden at reagere på, der gør, sådan ser jeg det, som gør, at vi får et bestemt udtryk, når vi ikke kan håndtere vores smerte. Gå ind og lyt med til Lyden af et bedre liv, afsnit 240, for det bliver så spændende.